Hej alle sammen. Undskyld for, at jeg virkelig ikke har fået filmet lang tid. Men der er virkelig sket noget hele tiden, som ikke har været super godt. Muffin er nemlig død. Muffin døde den 5. oktober 2025. Vi vidste ikke, hun havde nogle hjerteproblemer, fordi det kunne man virkelig ikke mærke på hende. Vi er heller ikke sikre på, at det er noget med hjerteproblemer, men det kan i hvert fald godt være det. Jeg har lavet de her perleplader, der ligger heroppe på hendes grav. Men Cookie har fået en ny ven. Hun hedder igen Muffin. Hun lignede så meget Muffin, at vi selvfølgelig skulle kalde hende Muffin. Den er købt det samme sted. Og så ligner det altså Muffin på en prik. Så har vi Cookie. Og der er 2 måneders forskel. Men altså, der sker ikke noget ved det. Som sagt, så ved vi ikke, hvordan Muffin hun er død. Men min mor ligger ud, og så ser Muffin ligger i vandskålen med hendes pote op i sådan her. Og hun reagerer ikke. Hun var helt død. Det var dagen før min fødselsdag, så det blev også en meget anderledes fødselsdag. Og min fødselsdag blev altså lige så god, som den plejer. Vi hentede den nye Muffin her 2 dage efter, så om tirsdagen, og Muffin den gamle døde om søndagen. For jeg ved, at Cookie han skulle have en ny ven så hurtigt som muligt, på grund af, at han nu kunne blive deprimeret og faktisk kunne dræbe sig selv, fordi at han blev deprimeret over, at han ikke havde en ven mere, som han plejer. Så det kan også være, at hun er død af kulde. Så derfor har vi sat ekstra plader op. Som vi kan se her, så er der forskellige plader. Eller der er plader herude på, som man kan fjerne her, når det bliver sommer. Og der er også den her over på døren. Så ja. Og det er så godt, vi har fået gjort det, fordi at i morges, da jeg kom ud, så var vandet fryset til is. Og vi er altså inde i oktober, så det er altså ret hurtigt, at det sker for der. Så derfor så var jeg sat det her op. Det var ikke for at lave videoen rigtig lang, men bare lige for at fortælle, at Muffin er død, og Cookie har fået en ny ven, og det hele det er godt igen. Selvfølgelig var jeg rigtig ked af det i rigtig lang tid. Og det er ved at blive bedre, det er derfor, jeg virkelig ikke har postet i lang tid, fordi at jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle fortælle det. Men altså, jeg tænkte, at jeg hellere fortæller det nu, end det, jeg først fortæller i december. Så ja, det var egentlig bare det. Hej!